Hold vent med pistolen ned. Godt. Hej! Ja, drenge, stop. Slap af. Yes, yes. Hej og velkommen til i dag. Hvad var det der, Carl? Gør det, Asmax. Gør det. Hej og velkommen til. I dag der har vi Maxius. Max Marius. Max Marius. Sports Edition. Yes. Og vi har Mr. Kralle. Ja, det er mig, Mr. Kralle, ja. I dag der skal vi simpelthen lave en challenge, som vi har fundet på. Og nu tænker jeg, drenge, hvordan kan I finde på en challenge? Det kan vi bare. Det kan vi bare. Ja. Vi gør det bare. Drenge. Kralle. Drenge. Hvad er Nicolaj? Du er ikke en skid bedre selv, så du kan ikke stå og sige, Kalle, du skal ikke gøre det. Ja. Jeg rystede på hovedet, altså. Ja. I dag, der skal vi lave en skyd mig i røven challenge. Ah, det lyder ikke særlig sjovt. Var det ikke ryggen? Og Kalle? Pas lige på med den der. Og hold jer helt roligt. Ja, som I kunne se, så i dag, der har vi simpelthen... I dag der har vi simpelthen en pistol med, fordi Max slap af. Det er en legetøjspistol med hardball ting i, så det går ikke ondt. Hvorfor peger han så den her vej? Ja, det er fedt. Ja, okay. I dag der skal vi simpelthen skyde hinanden med hardball våben. Og ved I hvad? Det må I ikke gøre derude. Og hvorfor må de ikke det, gutter? Eller det må de godt, hvis de har løst, fordi... Bare husk sikkerhedsbriller. Men den der challenge skal I simpelthen ikke lave det ud, fordi det er satans farligt, mand, at skyde hinanden. Og det er de her to gutter, der vil lave det. Jeg ved det sgu ikke. Yeah! Yay. Så nu skal vi simpelthen skyde hinanden, og det skal I ikke gøre derude. Vi har taget sikkerhed med, dreng. Og nu tænker I, Albert, hvad er sikkerhed? Gutter, her. Og Kalle, du har allerede briller. Det er vigtigt med beskyttelsesbriller. What the fuck, Max? Jamen, det skulle passe til briller. Vi har tre terninger. Hvis man får et tal, må man skyde 1 meter væk fra personen. Hvis man får en 6'er, så må man skyde 6 meter væk fra personen. Så gutter, skal vi gå ud og... Nej, det synes jeg ikke. Jeg går hjem. Vi ses. Jo, kom, Kalle. Ja, kom. Ja, det skal vi. Yes. Og husk, ikke gør det derhjemme. Hvad mindre? Hvis I ser Max, ja, hvis I ser Max, må jeg godt lide. Ikke rigtig pistol, men hardball. Bare lige give ham en lille en. Det må han godt. Det kan han godt tåle. Gutter, jeg har allerede skudt mig. Det tjorde faktisk hardball. Pussy. Nå, lad os gøre det lige mere. Kom, gutter. Yes. Okay. Så er vi sendt. Kender du ham der? Ja. Vi kommer udenfor nu, og det er nu, det skal være det spændende. Nu skal vi skyde. Gutter, hvem skal starte med at blive skudt? Max. Max. Yes. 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 Op med dig, Max. Hvor er det? Max, hvor er det? Han er selvskud. Fyr ham! Nej. Jeg ved ikke, om jeg tør. Ej, først skal vi lige slå. Slå med terningerne. Okay. Slå, Max. Jeg håber på en 6'er. Oh! 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hvor er det vigtigt. Nu skal Max dø. Jeg har ikke lyst til. Okay, hurtigt. Kom så. Stop ballerne. Hold, du skal ikke ramme min lår, seriøst. Jeg sad lige på knoglen. Lucy, kom. Nu giver vi lige Max en krammer. Ikke? Godt gået, Max. Yes, kom. Ja. Oh, hvad sker? Den gjorde til gengæld rigtig ud. Okay, gutter. Max har fået første skud. Hvem skal være den næste? Albert. Krille. Dreng. Hvad nu, hvis vi sætter æbler på dit hoved i stedet for? Hvad? Det lyder faktisk fedt. Er det ikke bedre end at skyde mig? Jo. Vi sætter et æble på dit hoved. Dit hoved, og så plukker vi dig. Ja. Det synes jeg er fedt. Rigtig fedt. Hvad er det, I siger, skal jeg, gutter, mand? Hvad skal jeg? Hvad er det, I vil med mig? Hvad vil I, mand? Var han bid først, eller? Fair nok. Hunde, nej. Æblet er derovre. Se der, æble. Ja. Ikke skyde hundene, Kalle. Er du sindssygt? Hvad er det, I vil med mig? Hvad vil I, mand? Gutter, stoler jeg på jer? Nej. Kalle, jeg stoler virkelig på jer. Kalle, vær lige for real. For real. Kalle, for real. Kalle! Kalle! Fuck, jeg kunne mærke, det ramte den. Ja, for sikkert. Drenge, så skal vi skyde Kalle nu. Yes, kom. Over og slå med terningen, kom. Ui, så er det godt, Max fik en 6'er, så jeg også skal slå en 6'er nu. Ja, ja, ja! En fucking meter, mand! En fucking meter on your face. Over med dig, Kalle, kom. Jeg sagde, nederbuk. Albert, hvis jeg skal give dig et råd, ikke? Ja. Så skal du bare se, hvor hans tøj er tyndest, og så skyde der. Okay. En meter. Ja. Vældig. Jeg er klar. Så fedt. Vældig. Kalle, jeg har altid drømt om det her, så lad mig gøre det. Husk nu, vi skal ikke gøre det her derhjemme uden beskyttelsesbriller, eller bare lade være med det. Such much pain. Nå, jeg skal lige lade. Jeg har aldrig brugt en kondikør, så lad være med at trække tiden ud, mand. Fuck. Filmen, Max? Nej, jeg tror ikke, vi fik det på kameraet. Hvad? Vi skal lige have den om igen, Kalle. Nej. Filmen.
Ja, nu filmer den. Nej, ja, vi skal lige tage igen. Kom. Kalle, sorry. Kalle, vi tager den lige igen for videoen. Det er, hvad der kan ske. Fucking lærte, hvad med dig, Mark? Wow, jeg har kamera. Jeg har kamera. Rolig. Nå. Jeg var bare lige lov. Nå, dreng, hvordan ser stillingen ud? 0-0-1, fordi at jeg simpelthen er slet ikke blevet skudt, og det er mig, der vundet. Så dreng, nu skal vi bestemme, hvem der skal blive skudt, og jeg stemmer for Max. Jeg stemmer for Albert. Ja, jeg synes også, du... Ej, vi tager Max, ikke? Er det ikke det? Hvad? Albert, ikke? Nå, skal jeg ikke lige tage den der? Okay. Ja. Gør det! Jeg gør det for holdet, mand. Yes! Ja. Hvad siger vi? Ja. Okay, stop af. Jeg slår nu. Er I klar? Wish me luck. Satans, mand. Hun skyder ikke hårdt. Det tror jeg ikke, man kan styre, Albert. Prøv lige at filme hunde, Max. Hvad laver I? De har fest. Jeg gør det for holdet. Ej, jeg skal lige... 2 meter. Ej, dreng, gjorde det rigtig ondt. Gjorde det meget ondt. Det gør meget ondt. Det gør ret ondt. Ej, jeg gider ikke, gutter. Stop lige af. Du skal. Kan jeg lige slappe af? Nej. Nej! Ej, gutter, er I fulde? Jeg ved ikke, du skal. Kan jeg lige slappe af? Nej. Nej, Krille, du skyder, så skyder dig. Nej, nej, Krille. Nej, gutter, lad nu være. Væk, væk. Jeg kan simpelthen, ej, jeg kan virkelig ikke, gutter. Tag lige slag. Tag lige slag, siger jeg. Okay, skal jeg bare få det overstået? Ja. Ej, går det virkelig ondt? Jeg er klar. Ikke nødderne, ikke nødderne. Jeg kan ikke ramme dine nødder herfra. Jeg har ret lange nød. Nej, ja. Er det 2 meter væk? Ja, ja. 1, 2. Så får du overstået. 3, 2, 1. 1,5. Ej, Krille. Ah, for satan, mand. For satan, mand. Og det værste er, at det går ikke særlig ondt lige i starten, men du ved, to sekunder efter kan man bare mærke sig. Man kan bare mærke sig, at der bare niver. Max, du skal ikke finde på, mine baller, Max. Jeg tager lige brillerne af, fordi nu skal vi se hinanden i øjnene. Nå, I er ellers. Gutter, vi skal afgøre, hvem der skal skyde. Jeg tænker Krille. Okay, er I klar? Skal vi sige, hvor... Ja, du må gerne skyde. Okay, skal vi sige vores svar, hvem vi tænker, der skal skydes? 3, 2, 1. Albert! Hvad sagde du? Krille. Ja. Sagde du lige mig? Nej. Jeg er ikke Krille! Jeg kan ikke sige mig! Krille. Slap af, dreng. Ro. Okay. Ro på sættet. Jeg stemmer for Krille. Hvem stemmer du på, Max? Ja, jeg tror, jeg stemmer for Krille. Jeg stemmer for Bertram. Godt. Du skal ind, Krille. Kom. Ind med dig. Jeg synes, vi slår med 3 terninger for at finde ud af metertallet hver gang, ikke? Ej, Krille, nej. Krille, godt, det blev en 2'er. Krille? Ja, 2. Ja, det blev Krille, det blev en 2'er. Vi så det alle sammen. Hvad? Yes. Kom. Yes! Det var en 5'er. Det var for sygt, det der. 5'er. Dreng, så er det nu, der skal skydes. Hov, er det dansetime? Okay, gutter. Sports Edition. Sports Edition. Max, det er kun Krille, der siger Sports Edition, ikke? Krille. Hvad ja, må jeg så sige? Ja, godt. Kør. Du kan sige hjertebriller, Max. Hjertebriller. Ja, okay, ja. Kan ikke sidde. Det er ikke det samme. Hjertebriller. Kør så. 4 meter. Kør så. Nej, 5. Jeg har 4. Er det 4 meter? Åh, ja, Max, det er 4 meter. 4 meter. Nå, ja. Jo, Krille. Har du gået i skole, eller hvad? Ja. Nej. Nej, det har du ikke. Eller... Fordi... Jeg har han, men altså. Ja. For din egen skyld vil jeg ikke kigge tilbage. Ja. Ja, fordi Krille, du skal ikke kigge tilbage. Yes! Hvad er det, Max? Optog den? Nej. Optog du? Nej. Altså... Vælger jeg kigger lige. Hvad for noget? Ja, den optog ikke. Er du klar? Max! Jeg lå nu lige den der. Nej, Kan det lade Max være? Gutter! Ikke mig! Au, for satan, mand! Max! Fuck! Hvad er Krille? Fuck, Krille, han skød også lige ind på mig, hvor vi ikke optog. Hvad, mand? Hvor er pistolen egentlig, gutter? Den er her. Vi er færdige, ikke? Jo. Det tror jeg også, vi har kaldt mig. Prøv lige. Er Krille der lige ved at Krille? Krille, du rammer mig i hovedet, dør jeg. Krille, til jeg rammer, hvis du... Lidt. Nej! Oh! Max, er du okay? Max! Max! Åh, han fik mig lige i løgn. Husk at følge Mester Krille på Instagram og min Snapchat. Nej! Ikke Snapchat, Krille, mand! Kom tilbage, gutter. Tilbage nu. Stå den vej. Kom derover. Gutter, nu er det væk med pistolen, og nu bruger vi den aldrig nogensinde igen. Okay? Giv hånd på det, dreng. Hvilken? Ikke hjertebrillehånd. Nå, prøv at dreng. Vi har sgu da haft det grin... Ej, eller...
Nej, egentlig ikke. Det var ikke særlig sjovt, det her. Men vi, vi har haft en... Ej, nej, det har vi ikke. Vi har i hvert fald fået lavet en video, og håber, I kunne lide den. Hvis I kunne lide den, så smid et... like på Mr. Krælles Instagram. Ja, ja. Smid et like på videoen, og ikke noget med Mr. Krælle. Ja. Og så håber vi bare, at I synes, det var underholdende, og lad nu være med at skyde derude, fordi det er farligt. Mm. Og der er faktisk nogen, der kom til skade her i dag. Hvad med mig? Nej. Ja, I skyder sgu da fucking hårdt på mig, mand. Hvad med mig? På mig? Okay, vi kommer alle sammen til skade. Nej, I er bare nogle pusses. Jeg kan holde til det. Jeg kan holde til det. Tak fordi I så med. Og hvis I ikke har hørt min sang endnu, Hellerup dreng, så gå ind og hør den. Ja, det. Hun vil have en Hellerup dreng, som kun tænker på penge. En fyr som en vi til hende på.